Hvad hedder det? Og det, som jeg kan foreslå, det er det her kebabsted på Kassensavn, som hedder Havnens Kebab. Som det plejede at hedde Divaner, Divaner har lukket. Som der også var sådan et kebabsted på Kassensavn, de har sådan slået sig sammen. Og det er fucking foran, fucking godt. Og det er bare sådan, det er lifestyle. Og så er der et andet kebabsted, der også på Nørrebro, som hedder Five Star. Hvis man ikke kender det i forvejen, så kan man i hvert fald også opleve noget og få noget fod at spise. Det er lækkert. Rigtig lækkert.